slagregnen på flådestation Korsør kommer på et meget upassende tidspunkt. For paraden foran fregatten Peter Willemoes er af den mest festlige slags. Det er den dag, hvor vi leverer den første fuldfærdige fregat i henhold til brugsspecifikationen og til det aktstykke, vi har fået. Så det er en stor dag for os. Den har vi set frem til rigtig længe. Skal man sige noget godt om vejret, må det være, at regnen smuler de tårer i øjenkrogen, der nok er hos medarbejderne fra Forsvarets materieltjeneste. Det er lidt, et eller andet sted er det både glædeligt og vemodigt, og sådan skal det nok være. Fordi vi føler, det er vores skib. Nu har vi jo kun to skib tilbage hos os. Hos Peter Willemoes besætning er glæden over det nye skib til gengæld helt uden forbehold. Nu er det vores, så nu håber vi på, at vi rigtig kan få lov til at bruge det, og så det bliver godt. Det er et skib, som jeg synes, man kun kan være stolt af. Det er imponerende på rigtig mange måder, synes jeg. Især på, bare på den udrustningspark, der er på, som virkelig gør, at det bliver en antiluftfregat, som man kan stille sig op med og faktisk være op på samme højde som andre NATO-lande. Vi ved jo, at når vi bygger skibe til søværnet i dag, så varer de holder cirka 30-35 år. Og derfor så er det jo ikke noget, der sker hver dag. Så at få lov til at være en af de første besætninger på det her helt nye skib, det er jo selvfølgelig en helt speciel følelse. Alt er nyt, alt fungerer, og vi er rigtig stolte over at have det her nye skib. Mens Peter Willemoes stadig var materieltjenestens, har besætningen deltaget i en lang række prøvesejladser og tests. Derfor ved de også, at skibet ikke bare ser godt ud. Det er et fantastisk skib. Det har de rigtige dimensioner. Man har virkelig tænkt over tingene, da man har designet skibet. Det bærer også utrolig godt, også i hårdt vejr. Og der er plads til alle ombord, og vi kan tage en masse ekstra mennesker med, hvis det skulle blive nødvendigt. Og så har det en lang række helt nye sensorer, som er førende i hele verden i dag. Så det er rigtig, rigtig godt skib, det her.